hestedækker over Imagine, et hesttøj. Hun er fra den 15. april, og det er jo så en af de yngre hingste. Det er Straight Horse i Leonardo. Faren, det er en smil, og hun kommer fra at studere hesttøj i Kongerslev, hvor hun også er født. Og det første ord, jeg har skrevet her i min bog, det er moderne, og det synes jeg altid, man kan være glad for at være. Derudover så er hun også et meget, meget velrejst hoppefølge, som er præget af en utrolig stor harmoni i kropspartierne. En meget, meget flot front på hende her, men motoren den virker altså også, og vi vil hos hende have set en særdeles god bevægelse i alle 3 gangarter. Det er ligesom om, der er slet ikke noget, der strammer på hende her. Så tillykke med et usædvanligt smukt følge.